når patienten er ond. Jeg er ikke blevet helt tolerant over for det. Jeg ved ikke, om man nogensinde bliver tolerant over for det. Men jeg ved, at jeg skal tage fat i mig selv og sige, at jeg skal ikke være sødere ved den her patient, fordi så risikerer jeg at overse noget. Jeg kan ikke lade hende slippe lettere, selvom jeg gerne vil. Du plejer bare af, Camille. Så tager en dyb vejrtrækning. Ja, det er flot. Ja, jeg kan ikke lade hånden. Det var bare sådan. Sådan. Er det bukserne? Men jeg så skal købe 5 par til dig. Det betyder ingenting. Fuldstændig lige mig. Bare du kommer helt hjem. Ja. Det gør du. Men det bliver nok på prøver. Ja. Og så skal vi lære på prøver. Ja. Den er faktisk brækket helt over, og så er den forskudt sig opad. Det betyder også, at hun skal opereres. Hun skal indlægges, og så vil de sætte en skinne på, så knoglen kommer tilbage i sin rette stilling, og det så kan få mulighed for at vokse ordentligt sammen igen. En alvorlig betændelse i foden er ved at udvikle sig til koldbrand hos en patient. Helt af sig selv stiger det her og helt sort. Narkoselæge Vibeke fra Svendborg Sygehus har sammen med patienten besluttet, at benet skal amputeres, for ellers vil patienten dø. Og vil gerne amputeres, når nu det er den eneste mulighed, der er. Situationen har nu ændret sig, og patienten ønsker ikke at blive amputeret. Derfor kalder vi brugeren ind. Kan der være noget? Ja. Ja. Nej, han havde da først sagt, ja, det er ja, det havde han. Men så kom ortopædkirurgen og sagde, at du har begge ben. Okay. At det ikke, jeg tror nok, vi kun talte om, om det venstre, ikke også? Ja, ja. Men så havde ortopæden været og kigge på hans ben, begge benene, og så sagde han, at du har begge ben helt op over knæniveau på begge sider. Ja, ja. Og det ville Åge ikke. Har det også en kæmpe meget. Ja, det må man nok sige, ikke? Det er så min opgave at prøve at forklare brugeren, hvor alvorligt det er. Men selvfølgelig også at gøre det på en rimelig måde, så man ikke sådan lige trækker tæppet væk under ham. Den betændelsestilstand, han har nu, den er nu blevet så slem, så nu breder det sig i hele kroppen. Det kan jeg jo sagtens sætte mig ind i. Og det er det, der hedder blodforgiftning. Ja. Som han har nu. Ja. Ikke også? Jo. Nu er det så også sådan, at Åge er så syg, så det går ikke godt, det her. Nej. Det vi vil gøre nu for Åge, det er at sikre os, at han ikke har smerter. Ja. Og han ikke er bange. Ja. Jeg vil faktisk sige, at det er et helt kritisk tidspunkt nu. Ja, det er det. Han vil ligge med den iltmaske på, men vi vil ikke give ham den anden på igen. Det vil ikke? Nej. Okay. Det vil vi ikke, fordi udsigten til helbredelse, den findes ikke mere. Okay. Ja. Det er vældig svært at fortælle, og det kan være vældig svært for den, man fortæller det, at forstå. Derfor fortæller jeg det på mange forskellige måder, sådan så dem, man fortæller det, forstår det. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skulle kunne sige det på en anden måde. Vel? Nej, det er jo bare at sige det som det er jo. Det har jeg da også bedst med, ikke? Men derfor så er det lidt voldsomt, både at sige det og høre det i særdeleshed. Ikke? Jeg bruger helt bevidst noget tid på at tale med brugeren, for at han skal få tid til at kapere den meget vanskelige situation, det er at acceptere, at ens nære, her hans bror, er døende. Og det vi som sagt kan gøre nu, det er at give ham lidt smertestillende, så han ikke dels ikke har ondt, det siger han jo, han ikke har, men også så han ikke mærker angst. Ja, ja. Det er ikke også? Jo. Så nu er han ligesom faldet sådan til ro, og det bliver dybere og dybere, og han glider væk. Jeg tror, det er sidste vers. Ja. Det er det. Det er det. Det er pas med det, man kan ligesom have svært ved at tro på, hvad det er, man får at vide. Der går lang tid, før det går op for ham,
at det her er sidste vers, som han selv bruger som udtryk. Det er ikke til at sige nogen tidshorisont på det her. Nej, nej. Men det kan godt være, at Ove ikke er her i morgen tidlig. Ja, ja, men jeg prøver at klar over. Ja, men det, et par timer eller tre. Ja, ja. Men hvis der dukker noget op, du synes, du godt vil snakke om, så må du sige til, ikke også? Jo. Ellers så tror jeg, I skal have lov til at være lidt i fred. Ja, ja. Okay. Hej. Tak skal I have. Ja, det var så lidt. Det, at min arbejdssituation gør, at jeg står i de her situationer med jævne mellemrum, det gør, at det er vigtigt for mig, at jeg gør det bedste, jeg kan for at kunne holde ud og arbejde med det, jeg arbejder med. Selvom han kommer længere og længere væk, så kan det godt være, at han kan fornemme, at du er her. Okay. Han kan høre din stemme. Okay. Så du kan godt sidde og snakke med ham, du kan også, hvis du vil, holde ham i hånd, eller give ham håndtryk, eller et eller andet. Ja. Ikke også? Jo, det bestemmer du helt selv, men ja, du skal bare vide, det kan godt være, at han registrerer det et eller andet sted. Ja. Ikke også? Ja, ja. Patienten døde 12 timer senere, hvor han stille og roligt sov ind. En kvinde er pludselig gået i fødsel og kan ikke nå på sygehuset. Akutlæge Sansa fra Kolding er på vej. Når jeg ser sådan en besked, så tænker jeg, at fødslen er i gang, og så er det spørgsmål, hvor langt er hun i fødslen. Hej. Det var det hårdt. Det var ordentligt. Tillykke med det. Hun sidder på toilettet og lige født en fin vedskab dreng. Kom ret hurtigt, lige pludselig var den der. Ups, det er ved at være tid nu. Ja. Og så vil jeg lige kigge på, hvordan det ser ud, inden vi ligger ude i bilen og kører. Ikke? Og du har det, okay, udover at du er... Jeg var lige lidt rystet, det gik så stærkt. Det gik så stærkt, ja. Åh, Gud. Ja, men det går fint, jo. Og han var lige ved at falde ned på gulvet. Og jeg går fuldstændig i panik. Ja, jeg skal lige... Ups. Ja, men tillykke. Skal faren klippe, eller? Ja, det tror jeg godt, han vil. Det ved han gerne, ja. Så er det saks her. Ja. Og så er det dit opgave videre. Du får lov til det. Jeg kan lige have lov, ja. Jeg kigger lige. Ja. Det bliver godt. Ja. Er det i orden? Jeg tager ham lige sådan, og så kan du komme op på det hele, ikke? Så meget fin her, rigtig fin en her, meget fin her. Davan har klippet navstrengen af os og tager babyen og undersøger og vurderer, at alt ser pænt ud og... for ham givet og ekstra tæppe på, og han virker lidt kølig og giver noget hue på og sådan, og pakker ham ind, mens morgen gjorde sig klar til at komme med os på sygehuset. Han er vågen der. Ja, det er fint, frisk. Fandt du en fin af en? Ja. Ej, ved du hvad, nu har han fået det, men det kan vi tage med. Ja. Ja, godt. Så får du ham her. Han har fået en lille hue på. Og du har det godt? Ja. Ja. Var lige lidt rystet. Ja. Ja, morgen skal være med på sygehuset, fordi først har det jo været forskrækkelse for alle parter. Og selvom nu jeg synes, at det ser stabilt ud det hele, så er det jo godt at få det vurderet.